Så blev det tid til, at du skal høre lidt om udfordringer. Og det er ikke for at skræmme dig fra vid og sans, at vi går igennem det her, men det er simpelthen for, at du kan være så forberedt som muligt, så du kan standse problemerne, inden de opstår. Vi skal igennem lidt forskelligt. Det kommer nok til at tage lidt længere end de andre moduler, så jeg håber, du hænger i, og ellers så er det simpelthen at spole frem og tilbage, afhængig af, hvad du har behov for at høre. Vi skal igennem fysiologisk brystspænding. Det bliver du glad for på 3. til 5. dagen. Så kommer du til at høre lidt om brystbetændelse, sår og smerter, restriktioner. Lidt om, hvad du kan gøre, hvis du oplever en for lav mælkeproduktion eller en for høj mælkeproduktion, og også svamp. Det er de udfordringer, der oftest opstår i et ammeforløb. Så derfor skal du være klar og vide, hvordan du stopper dem. Fysiologisk brystspænding, det er en af de ting, som der faktisk ikke rigtig er nogen, der snakker så højt om, og som rigtig, rigtig mange bliver overrasket over. Og det er simpelthen vand i brysterne. Det sker på 3. til 5. dagen, nogenlunde samtidig med, at mælkemængden den bliver øget, og derfor er der rigtig mange, der tror, at det er mælk, der sidder og fylder i brysterne. Det er det ikke. Det er væske. Det gør, at dine bryster de bliver rigtig spændte, og huden den glinser lidt, og du bliver øm. Det er svært at få placeret baby. Baby får ofte skævt fat de her dage, fordi at brystet er så spændt. Har du fået saltvandsdrop under fødslen, så kan den fysiologiske brystspænding godt blive øget. Det går over igen. Sørg for at få masser af væske. Spis eventuelt noget vandmelon. Det smager dejligt, og det er vanddrivende, så det får væsken ud. Inden du placerer baby, så kan du lave enten noget brystgymnastik, eller den teknik, der hedder reversed pressure softening. Der ligger inde på min Instagram-profil, der ligger der videoer af begge dele, som du kan gå ind og kigge på. Brystbetændelse, det er det, man ikke ønsker opstå. Hvis du oplever, at dine bryster begynder at blive ømme, og de bliver varme, der kommer lidt rødme, og du sådan får sådan en fornemmelse i hele kroppen, den er sådan fornemmelse af at være på vej til at blive syg, så kan det godt være en brystbetændelse, der er i gang hos dig. Den opstår hyppigst de første par uger, fordi at den kommer af, at der simpelthen er for meget mælk i brystet til, hvad der er plads til, sådan helt groft sagt. Det er i hvert fald den hyppigste form for brystbetændelse. Hvis du oplever det, så på med nogle kolde klude, eventuelt nogle isbind, hvor du har en lille klud eller et viskestykke ind under, så det ikke er direkte på huden. Tag en kombination af noget Ipren og Panodil. Iprenen den går ind og slår betændelsestilstanden ned, og Panodilen den giver smertelindring. Brystgymnastikken, lav den så meget som muligt. Det er en blid bevægelse af brystet, sådan så at der kommer bevægelse rundt. Og så am som normalt. Du skal ikke gå i gang med at mælke ekstra ud, eller bruge masser af varme, eller bruge hård massage. Slet ikke. Det skal være så blide bevægelser som overhovedet muligt. Lidt ligesom hvis du havde en forstuet fod, den vil du heller ikke sidde med hårdt på. I langt de fleste tilfælde, der er antibiotika altså sjældent nødvendigt. Der er endda nye studier, der viser, at antibiotikaen faktisk slet ikke har noget at skulle have sagt i forhold til brystbetændelse. Så det kan godt undgås. Du kan sagtens få det væk med amning som normal og kolde klude. Sår og smerter, det er et tegn på, at der er noget galt med teknikken. Der er ikke nogen udefra, der kan se, om teknikken er fin. Uanset hvad de så end siger, så er der bare ikke nogen, der kan se ind i babys mund. Har du ondt, når baby tager fat? Fortsætter smerten igennem amningen? Kommer der sår? Bliver brystvorten skæv? Er der en hvid streg på brystvorten? Så er der noget, der skal justeres. Og det er fuldstændig ligegyldigt, hvor mange der så sidder og siger til dig, at det ser jo fint ud. Har du ondt,
og ændrer brystvorten form eller farve, så er der noget galt. Det kan være nogle restriktioner hos baby, dem kommer vi ind på her om ikke så længe. Det kan være, at baby skal placeres anderledes, at I lige skal finde jeres måde at gøre det på. Det kan være en anden ammestilling. I starten der er krydsammestillingen rigtig god til nyfødte. Det kan være, at der skal nogle kropsbehandlinger til, for at få eventuelt spændinger ud af kroppen. Har du fået sår, så skal der selvfølgelig justeres, sådan så at teknikken er i orden, fordi ellers så bliver sårene altså bare værre. Og så smør med modermælk. Det er det absolut mest effektive, du kan finde. Der er stamceller i, den er levende. Der er ikke noget andet på markedet, der slår modermælken i forhold til at hjælpe med at få helet sår. Hvis teknikken er rettet, og sårene stadigvæk ikke heler, så er det en god idé at få dem podet ved lægen, for at sikre, at der ikke er gået en infektion i. Og så søg hjælp, inden at du føler, at du ikke kan overskue det mere. Svamp, trøske, kært barn har mange navne. Din baby vil højst sandsynligt have sådan nogle hvide belægninger i munden. Dine brystvorter, de vil være røde, de vil skinne, det smitter af pommerens til. Hvis baby har hvide belægninger i munden, så skal du også behandles. Hvis du har røde skinnende brystvorter, og baby ikke har hvide belægninger i munden, behandlingen måske ikke virker, så skal du overveje, om det er noget andet. Fordi svamp, det er voldsomt overdiagnostiseret. Det er den nemme løsning, mange læger tyr til. Har du smerter, så er det nok svamp. Overvej teknikken. Den har rigtig mange af de samme symptomer som svamp. Bruger du eventuelt en lanolincreme, så prøv at lade være med at bruge den et stykke tid og se, om det er den. Det kan også være alle mulige andre cremer, brystvortecremer, som giver en form for reaktion. Så prøv at fjerne alt andet end din egen mælk og se, om det hjælper. Restriktioner. Det lyder så fancy fornemt, det er det slet ikke. Hvis du kun har smerter på en side, så kan det være spændinger i din babys krop, eller det kan være ammestillingen, der ikke er helt optimal. Hvis det kun er den ene side, og den anden side fungerer helt fornuftigt, så prøv en gang at placere baby på det bryst, der ikke fungerer, på samme måde som du placerer baby på det bryst, der fungerer. Jeg håber, det giver mening. Hvis du har smerter på begge sider, uanset ammestilling og uanset hvordan du ellers prøver at møfle baby rundt, så kan det være tegn på, at der er en restriktion. Her snakker vi højst sandsynligt et tungebånd, der ikke er helt som det skal være. Der er rigtig mange symptomer, der kan pege på, om det er et stramt tungebånd. Symptomerne er ikke altid, de betyder ikke altid, at det er et stramt tungebånd, fordi mange af symptomerne kan også komme ved andre ting. Derfor er det rigtig vigtigt, at hvis du mistænker, at din baby har et stramt tungebånd, at du får lavet en grundig mundmotorisk undersøgelse. Det er altså ikke nok, at din sundhedsplejerske kigger baby ind i munden, mens baby græder og siger, at det ser ikke stramt ud. Det er heller ikke nok, at din baby kan række tungen ud. Det betyder ikke, at der ikke er en restriktion. Mistænker du det, så er et klip af tungebåndet hverken et quick fix eller det, der bør være den første løsning. Fordi hvis der er et stramt tungebånd hos din baby, så har det faktisk været hos baby, siden baby har været 12 uger gammel inde i maven. Så derfor har din baby faktisk brugt sin tunge forkert i hvert fald 20 uger. Det gør, at der er nogle spændinger, der sidder i babys krop. Baby skal lære at bruge tungen på en anden måde. Det er en muskel, den skal genoptrænes. Så derfor ikke ty til et klip i første omgang. Jeg plejer at anbefale grundig ammevejledning først, hvor der også bliver lavet en grundig mundmotorisk undersøgelse. Det er ikke alle, der kan det, så du skal se dig rigtig, rigtig godt for. Så skal I til noget kropsbehandling for at få løsnet spændingerne. Er der spændinger rundt omkring tungen, så vil I ikke få et optimalt klip, hvis de ikke er løsnet inden.
Derefter så er det tid til et klip, hvis det er nødvendigt. Og så kropsbehandling igen for at afslutte med ammevejledning. Det er en større omgang, så sørg for at finde den rette hjælp til at starte med. For lidt mælk, det er det, som de fleste frygter, og som rigtig mange tror, at de har i løbet af et ammeforløb. Hvis der reelt set ikke er mælk nok til baby, eller baby ikke får overført nok mælk, fordi det er sjældent, at det er produktionen i første omgang, den er gal med, så vil baby mangle vægtøgning. Der vil være for få våde bleer og for få afføringsbleer, og så vil baby heller ikke være i trivsel. At baby ammer ofte, eller at dine bryster føles bløde, det er ikke et tegn på for lidt mælk. Bløde bryster er tegn på, at der er nok mælk, men hverken for lidt eller for meget. Altid gå ind og find løsningen. Find årsagen. Ikke find løsningen, find årsagen. Fordi når du finder årsagen, så kan du også finde løsningen. Og supplering er ikke en løsning. Det er sådan en plaster på et brækket ben. Der er altid en årsag til, at baby ikke tager nok på, eller at du føler, at du ikke har nok mælk. Så altid find årsagen. En dygtig IBCLC kan hjælpe dig med det. I den modsatte retning, så er der jo så for meget mælk. Det vi kalder en overproduktion. Det er fuldstændig normalt de første 6-8 uger, indtil at din mælkeproduktion den er stabil efter hvad baby spiser. Du må endelig ikke gå ind og forsøge at sænke produktionen før det. Fordi når det er i så når de her 6-8 uger, så står du med præcis det modsatte problem, og så er der ikke nok mælk. Efter de 6-8 uger, så er der nogen, der stadigvæk oplever en overproduktion. Det kan altså opleves helt op til 12 uger. Det der sker ved en overproduktion, det er, at der vil være en rigtig voldsom vægtøgning. Altså din babys vægtkurve vil nærmest gå lodret opad. Du vil opleve, at brysterne spænder rigtig meget op imellem amningerne. Det er sjældent, at de faktisk føles bløde. Og din baby vil have sådan et had-kærlighedsforhold til brystet, oplever de fleste. Hvis I ikke oplever nogen problemer omkring det, altså hvis der ikke er noget bøvl med amningerne osv., så er der faktisk ikke nogen grund til at gøre noget ved det. Selvfølgelig hvis du oplever brystbetændelser, eller baby ikke er tilfreds ved brystet og sådan noget, så kan man gå ind og forsøge at sænke produktionen, men det skal altså simpelthen, man skal ikke tage let på det, fordi man risikerer at få sænket den for meget. Her til sidst, der vil jeg lige et par enkelte råd. Ræk ud, når du oplever problemerne. Fordi det er altid nemmest at ændre dem i starten. Det er ikke, din baby vokser ikke ud af en dårlig teknik. Ammebrikkerne giver ikke baby en bedre teknik i længden. Tingene de bliver simpelthen ikke bedre af, at man bare venter og holder ud. Du skal ikke sidde og bide tænderne sammen, hvis der er noget, der gør ondt, eller sidde med skuldrene helt op under ørerne, når det er, eller frygte, at baby skal amme, eller blive nervøs lige så snart baby græder. Ræk ud efter nogen. Det er altid nemmest, inden at det bliver for problematisk. Og så den vigtigste, hvis du får at vide, at det hele det ser fint ud, og det altså stadigvæk gør ondt på dig, løb. Find en anden, der kan hjælpe dig, fordi så ved den person tydeligvis ikke, hvad han eller hun snakker om, uanset hvad deres titel så end er. Jeg håber, at når du kommer der til, at du får en helt fantastisk fødsel, ligesom du ønsker dig. Og så håber jeg, at din ammeopstart, den bliver nemmere, efter at du har set og lyttet til videoerne her. Du kan altid række ud til mig, hvis der er nogle problemer.
Jeg hjælper dig rigtig gerne med at finde en i dit område, hvis du har brug for det.